fint vejr i dag. Ja. Hvad satan. Det er sgu da en jaris. Det er sgu en jaris, vi har her. Ja, ja. Den kan den ikke. Ja, fin bedre bil. Jamen, jeg tror, det er her. Ja, det må jeg næsten være. Ja. Ja, goddag. Hej. Hej, Niels. Goddag. Tak. Hej. Ja, jeg giver dig lige en hånd, og så lukker, lukker vi dem. Jamen, Skal vi bare ja, gå? Ja, kom bare. Kan du bare springe af, skat? Det her, det er, det er så vores stue. Tak for det. Jamen, tak fordi vi måtte komme. Og I kunne sagtens finde det, I havde ikke nogen problemer med det? Ja, jeg lå lige ind på GPS'en der, som sådan en rutepunkt. Det gik fint. Det var smart. Ja, ja. Jamen, her er der sådan en møtolle. Tøser. Ja, det tøser. Det er egentlig en fin bitte vogn, I har her. Det tøser. Ja, altså, for sådan en vogn, er det, er det, har den en rigtig pæn størrelse? Altså, vi mangler i hvert fald ikke plads. Nej. Er vi... klar til at skåle? Ja! Jamen, skål! Velkommen! Tak for det. Og godt, I kunne komme. Ja, og vi håber på en spændende aften. Det bliver vildt sikkert. Det kan jo blive fint. Skål. Nå, hvor læge har I egentlig hot, hvor læge har I hot vognen her? Jeg tror, vi er oppe omkring 4 år nu, vi har haft. 4 år, ja. Yeah. Ja, fordi det, for det er meget sjovt, fordi vi har også gået og snakket lidt om at choose en vogn der. Ja, choose en campingsvogn. Vi er nu kommet væk fra igen. Ja, det er vi. Ja. Det er sjovt. Det er noget mærkeligt, når vi tør sig. Men vi er ellers meget glade for at have den, ikke også? Jo, vi bruger den rigtig, rigtig meget. Og I bruger den meget? Ja. Jamen, ved du, det er sjovt, Nilla, vi skulle se, og når Nilla han sådan siger, at vi også tænker på at tøve igen, og så... Nå, jamen, altså, vi kan jo altid finde ud af tilbud, vi har både nye modeller nå. Og lettere brugte. Det må jeg da nok se. Det kan altid handle om. Det er meget fint. Det er det da. Jeg tror det. Jeg siger, det er kæmpe sådan. Ja. Nå ja. Jamen, det er så første gang for os. Så er det sagt. Jo. Nej, ja, nej. Vi har været ude sådan 9-10 gange. Ja, vi har jo dem nede i Middelfart der, hvor vi fik springmadrassen. Var det var 7. Ah, det er 7. og 8. gang. Så var vi i Køge, og så var vi i Gandler. Så var det her var nummer 10. Ja, det må være 10. gang. Slags jubilæum. Hvordan gør I det så? Så normalt så plejer vi bare lige at sidde og pøse noget hvidvin, og så... Så er jo ældig. Skal have et dunke røg. Det er kort. Altså, skal jeg have et lille glas vand til dig? Nej, det er hold op. Du er i liv. det er bare halsen, jeg ved, det er ingenting. Jeg var bange for, at du var ved at være krossens af. Ja. Altså, tak, det var sgu. Kommer lige hjem igen, ikke? Nå, men nu har I set på os, og så har vi også set på jer. Og så kan vi jo bare sådan... Ja, vi tøs, det virker. Det virker tålet, det her. Ja, ja. Yeah. Det er fint. Så, ja. Jo, men... Ja, det er fint. Vi har et tag, hvis det er sådan, at jeg synes om ideen. Ja, så vi har så læb på mad. Læbe på mad? Ja, altså... Hvis det er sådan, at den ene part ligesom synes, at det er måske ikke lige så godt, så kan den anden bede om læb på mad. Og så kan den første part så lige sige, så er måske tid til at lige at forsvære en lige så stille. Det er meget smart. Ja. Jamen altså på en ordentlig måde for song selvfølgelig. Ja, det er klart. Ja. Men jeg tror ikke, der bliver sådan nøje med nogle tørre læber i ovnen. Ja, det gør jeg ikke. Nej. Hvordan gør vi det så? Skal Nils og jeg tage... Altså nu? Ja, inde ved siden af, og så kan I to, Christian og Ida, blive her. Jo, det kunne jeg nok finde ud af. Ja, det var fint. Ja, det var fint, Tøsse. Ja. Så synes jeg da bare, at vi skal smukke dig. Ja, så. Ja.
holder på bordet. Men jeg tøs, det ser vældig interessant ud, Christian. Så det tøs jeg virkelig. Ja. Jamen, det er mægtigt. Så. Ja. Nå, men hvad koster sådan en campingvogn? Nej, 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 Christian. Forstær den der. Og sagde den, vi har jo hele jorden. Nej, ja, undskyld. Det er helt vildt. Er der noget, du har lyst til? Hvad mener du? Jo, om der er noget, du kunne tænke dig at gøre med mig, som du kan gøre med Helene. Nej, det tror jeg ikke. Er det jeres søn, der er deroppe på billedet? Ja, det er Niklas. Han bor ikke hjemme mere. Nej. Han er flyvende for redden. Ja. Det gør det jo. Ja. Begge af os, de er tålet sted. Nå, ja, det er flyvende. Ja, det er en vej, ja. Ja. Ja, så er det sådan, at så er der ikke så meget brug for en mere, jo. Skal du bare gå til hende, Christian? Hun kan holde til. Jeg sælger biler. Jeg solgte lige en i går. Til en familie med to små børn. Nogle gange kunne jeg godt tænke mig at være ham manden. Eller ikke, fordi hans familie var specielt spændende. Faktisk var hans kone ikke nær så pæn som Helene. Jeg er heller ikke lige så ung. Bare være spændende at hedde noget andet. Og have to små børn. Og tænke sig, hvad de så hed. Altså hvis det var mine. Er du trådt af Helene? Nej, det er bare sådan nogle tanker, jeg får. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Nå, men hvor har I igen for campingvognen, da I tog den? Nå, den her? Ja. Der var jeg faktisk knaldhamrende heldig. Jeg fik et rigtig godt tilbud, fordi jeg kendte ham, der havde det før. Han skulle pludselig til udlandet.